Den lyder så dejligt, motoren i en Renault 4 CV, og den og hundredvis af andre biler kunne man opleve i Fredericia, da der i weekenden den 25. og 26. marts blev holdt bilmesse og brugtmarked for 22. år i træk. Og det hele starter i 1972, da Anders Peter Nielsen, kaldet AP, møder veteranbileksperten Peter Fuglsbjerg. 10-20 år senere læser jeg, at han laver en bilmesse i Herning. Jeg tager op og besøger ham, og så siger han, hvad mener du? Jeg mener, at der er alt for få nyere biler. Det var firkantede veteranbiler. Og så siger han, hvad skal vi så med? Moderne biler, sportsvogne, amerikanske biler med mere. Tror du da det, sagde han så. Og meget betænkelig. Vi prøver. Jeg lover at skaffe 10 pladser, så kommer vi 42 biler. Siden den tid, der er det udviklet, så nu er vi så flyttet til Fredericia. Det er vi glade for at være. Og faktisk så er Anders Peter Nielsen slet ikke fra et hjem med bil. Vi kom fra et hjem uden bil. Ja. Man må sige, at det har ændret sig. Ja, det har ændret sig. Og min første bil, det var en Fiat 500 Belvedere fra 55. Det er jo godt, som det plejer at være. Masser af mennesker. Vejret er godt udenfor, men her er det jo lidt mørkere herinde, men det er rigtig godt. Vi har solgt en masse. Der kommer en masse glade mennesker forbi, så det er rigtig fint. I mærker den nye trend at få knaller. Jamen det er det jo, og vi må jo også sige, at overgangen både på dem, der skal sidde på knallerne, vi er også yngre, så det er jo godt, at der også begynder at blive yngre mennesker, der godt, så de andre kan blive skiftet ud en gang på et eller andet tidspunkt. Hvad betyder det for jer at være med på messen her? Det betyder, at vi får en kontakt til, dels til vores medlemmer og nye medlemmer. Og ja, igen, vi viser vores klub ud af til, så det ikke bare er, vi er et blad, vi er en hjemmeside. Vi er her fysisk de to gange om året hernede. Er Fiat 500 også en bil for de unge? Kan I trække unge mennesker til? Der er begyndt at komme lidt unge mennesker på, og det skal der jo også snart, fordi vi andre, vi begynder jo også at nå en alder, hvor at vi ikke trækker det store læs længere, måske ikke også. Men forhåbentlig mange år endnu, ikke også. Men gerne nogle unge mennesker ind, som kan tage over på et tidspunkt i hvert fald. Et særligt tema på bilmessen dette forår var filmbiler, og her kunne man opleve biler fra film som Midt om natten, Øb og Bøv, James Bond og Olsenbanden. Og selveste Børge fra Olsenbanden, alias Jes Holtsø, kiggede forbi og gav et par numre sammen med Morten Wittrock. Og bagefter var der mulighed for at få en autograf, hvilket rigtig mange fans benyttede sig af. Ben, du er formand for Dansk Vintage Motorklub. Hvad får I ud at være her på Fredericia Messe? Åh, vi snakker med en masse mennesker. Og rigtig, har vi nogle problemer, du ved, så kan vi løse dem hernede, sådan at vi ikke har nogen utilfredse medlemmer i klubben. Og det ser vi rigtig, op til det her. Og sådan en kop kaffe og nogle småkager og lidt snoller, det gør utrolig meget. Og så, jamen altså til næste år, der har vi været hernede i 15 år, så... medlemmer, de ved, vi er her, og det er sådan et samlet sted for hele klubben.
Er det svært at få nye unge mennesker ind i jeres klub? Det er jo sådan lidt det grå guld, det her, og det er jo tit. Vi har jo købt bilerne, fordi vi synes, det var sjovt at have de biler, der var dengang vi var børn. Men i dag er det jo så et større problem, fordi de unge mennesker i dag, de biler, der var dengang de var børn, det er jo Mustang og Volvo og Folkevogn og sådan noget, så det er ligesom mere attraktivt for de unge mennesker i dag, men vi har fået en del tilgang også af yngre medlemmer, og vi har fået nogle af vores ældre medlemmer, som overdrager deres biler til børnene, så vi holder egentlig vores medlemstal meget stabilt. Hvad betyder det for jeres messe her, at I har så mange frivillige? Jamen det er blevet en tradition, og det er efterhånden anden generation, vi har sat i gang med, fordi det er deres forældre, der er startet med at være vores venner, og så er deres børn kommet med til at være stikirand drenge og piger, og efterhånden så er det dem, der tager mere og mere over, og messen kunne jo slet ikke være, hvis vi ikke havde alle de hjælpere, for vi kan ikke være alle steder selv, og det kan vi også høre på vores udstiller, at det er medhjælperne, der også tegner messen, fordi det er det ansigt, de møder, når de kommer, både på den ene og den anden måde. Man fornemmer også, at I har et godt fællesskab. Det er jo meget vigtigt, for vi skal jo gå i spænd, og vi er her 3 dage i træk, og hele døgnet faktisk, og det er nogle hektiske døgn, hvor der sker rigtig meget. Nu har vi jo så prøvet at være med til forplejningen hernede. Den fejl bestemt heller ikke noget. Det er vi jo glade for at høre, fordi det er jo også en vigtig del af det sociale liv. Det er, at man får en kop kaffe og en ostemad eller en stykke kage, ikke også? Og lige sådan nogle gæster, vi har, som vi kender som venner andre steder fra, at de lige kan sætte sig ned og høre, hvad der er sket siden sidst, og hvordan livet det nu former sig ude omkring. Og det går jo bedst over en kop kaffe og en bid brød. Carsten er søn af Solvej og AP og nærmest vokset op med bilmesser, og han er glad for at være med. Det er dejligt at kunne tilføre noget nyt liv til messen og bringe messen ind i det 21. århundrede med nogle nye idéer, og ja, bilerne bliver nyere, og tiderne skifter, og de sociale medier, vi får dem bragt ind i banen. Kan I mærke, at der sker en forandring? Nu siger du, at de nyere biler kommer også med. Absolut, absolut. For 10-15 år siden, da jeg gik rundt som en knægt og samlede på knaller dernede, der var det en af MG'er i forskellige grønne nuancer, der gik rundt og stod nede på messen og Ford T og Ford A. Og i dag, der kan man tælle dem på 1-2 hænder, hvor mange der kommer der af Ford A og Ford T. Det er lidt andet folkefærd. Folk vil have noget, de kan køre i. Køre langt i gerne, og det skal gerne være varme i den, og rettet skal også helst køre den samme vej, som man styrer, og være nem at holde. Og håndværket fra en Ford A og en Ford T, og Morgan også for den sags skyld med træ og sådan noget, det uddør lidt i de store mængder. Så i dag der er det sådan noget som biler fra 60'erne og 70'erne og 80'erne, og nu mange gange også 90'erne, som er de store hits. Og vupti, så har vi tryllet næste generation frem. Det er jo Henry på 13 måneder, som så er næste generation. Som så, selvom han er kun 13 måneder, så er det hans 6. stumpemarked, han er med på. Allerede da han var 3 måneder, han var på sin første træ, så han kan lige så godt blive let op med, at det er biler og motorcykler, det handler om. Så han har bogstaveligt taget benzin i blodet. Hvordan synes du, den her messe er gået? Ja, nu her i dag, søndag, solen skinner. Livet er dejligt, vi kan holde os oprejst. Jeg kan kun sige, det er gået godt. Rigtig godt. Har I haft rekord i år? Ja, det har vi. Vi har haft så mange besøgende inden vi er over 10.000, så det er super deluxe. Og vi er klar igen til næste messe om et halvårstid. Skal vi have en god sommer.